Crouch Only Challenge er simpelthen det, der er på dagens program. Never skip leg day, siger de kloge, og bare vent til de ser squatministeren i aktion, siger jeg. For i dag, der skal vi ned i knæene. Jeg må nemlig ikke gå, jeg må ikke hoppe, jeg må ikke løbe, jeg må ingenting, jeg skal kravle rundt på mappet. Og det bliver nok lidt småsvært. Og der er ikke rigtig nogen måde, man kan låse positionen på, så jeg skal selv sidde og trykke crouch på Instagram, da jeg har brugt et launchpad, eller en shockwave grenade, eller en grappler, eller hvad ved jeg. Men derudover, så må jeg altså holde mig crouch i hele kampen. Det bliver noget med at spille rigtig meget low ground. Det bliver noget med at håbe på, at folk ikke bygger til månen og har rocket launchers. Og så bliver det noget med at håbe på, at det her skin, det kan føre mig til sejr. For jeg skal ned i knæ, jeg skal være lydløs, jeg skal være en elite agent. Og samtidig med det, jeg spiller det her, der kører den der scavenger cops, det er måske meget godt, fordi så kan det være alle dem, der virkelig tryhard, at de måske sidder og spiller derinde. Jeg klarede nemlig den der kop på første dagen. Jeg recordede det ikke rigtigt, så jeg bare chillede. Men jeg tænkte alligevel, jeg skulle lige klare den, fordi det var den eneste, der ikke havde sådan det der try-tournament i navnet. Så jeg tænkte, hvis det var, man nu rent faktisk fik noget ud af at klare det, så ville jeg gerne lige gøre det. Nå, men lad os bare prøve at komme i gang her. Jeg har ikke prøvet at spille med det her crouch endnu, så jeg ved ikke, hvor svært det er. Jeg kunne forestille mig, at det er rimelig svært også bare generelt, når der skal rundt og loot et hus, fordi du er så langsom, så de andre når får flere våben, end du gør. Men nu prøver vi alligevel lige at hoppe tiltet her, se hvad der sker. Ah, jeg kan ikke skyde igennem det der vindue, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg er høj nok. Okay, vi gør sådan her. Nej, jeg kan ikke engang komme ud af min egen pyramide. Fork. Vindue edit er en dårlig idé, når man croucher, for man kan ikke se over vinduet, medmindre man sidder helt foran det, eller i forvejen er lidt på en high ground og kigger nedad. Min anden største fjende ud over mig selv, det kommer nok også til at blive stormen. Fordi hvis jeg ikke får et eller andet mobility item, eller en bil, eller en quad crasher, eller sådan et eller andet, så kan der godt være langt, hvis solen er henne på den anden side af mappet, og jeg skal crouch hele vejen derhen. Okay, nu tager vi lige en anden strategi. Jeg så lige, der ligger et våben her, og så får vi en quad crasher, ikke? Så er det ikke noget problem med at rotere, hvis der er solen er henne på den anden side. Og vi kan ovenikøbet måske loot det her. Nej, der var ikke nogen kister. Satans. Så looter vi bare lastbilen hen. Nå, der kan ikke komme ind. Wait a minute. Okay, vent lidt. Gør det sådan her. Don't mind me. Don't mind me, blev der sagt. Gav en kant nu her, ikke nok til at komme derind nu. Så gør vi lige sådan der, og sådan der. Giver vi mig lige den kiste her. Hopsi. Jeg kan høre en herinde, men jeg ved ikke helt hvor han er. Åh, han er helt deroppe. Åh, han har en shotgun. Åh. Ja, det har jeg ikke. For da satan, om det er svært at track folk. Den her challenge ville være så meget nemmere, hvis det var spillet stretched. Fordi halvdelen af tiden, jeg kan ikke se, hvis folk hopper, når de er ovenover. Du har meget mere udsyn, hvis der du bare spiller stretched. Men vi skal nok klare det. Jeg tror bare ikke, vi skal lande tiltet. Det er vores lektion her. Men vi stopper ikke med at hotdrop. Vi skal simpelthen i action og sådan der, det er bare. For jeg skal have nogle fights her til at starte med at se, hvor svært det egentlig er. Åh, der har været en body herhen. Åh, der er en body. Har han set mig? Jeg tror ikke, han har set mig. Men jeg kan ikke uncrouch selvfølgelig. Haha, sneaky mutter, fucker jeg er. Det tager simpelthen over at komme rundt i den by her. Jeg så en herhenne, og tænkte, jeg vil angribe. Jeg kan ikke finde ham endnu, men nu tager vi den her. Og så skal vi nok komme hurtigt rundt. Og forhåbentlig, det er vi ikke snipet eller noget. Der er folk herhenne. Der skal angribes. Åh, der er Nades. Åh, der er en hernede. Angrib! Hop af den, crouch. Jeg croucher ikke. Jeg croucher igen. Han død. Okay, der er også en shadow stående ovenpå. Kan vi sætte os ovenpå den her igen? Så venter vi lige, til vi er fuldt loaded her. Og ud! Og byg. Okay, en under mig. En sneaky ninja man. 7. Satans. Aha, er der flere? Kommer også en derop. Okay, det er noget rigtig lort det her. Okay, ham der glidede, han landede derop. Oh shit. Men er der noget liv eller sådan noget hernede? Nope. Jeg ved ikke om ham der stadig sidder der. Jeg tror han er pushet hernede. Ja, han er kommet her. Og den anden sidder derovre. Calamity. Han lander på vej op. Han spliffede ham. Jeg skal bare have et 100% sikkert snipe på Calamity. Jeg tror det hinder den bedste her. Boom. Og okay, well, ham den anden har meget skjold til gengæld. Sneaky, sneaky, sneaky. Please, at det ikke bygger sig op et andet sted. Det er min high ground, det her.
Jeg vil gerne hen og have det loot her. Åh, der kommer en anden. Satans. Okay, kan jeg godt droppe ned på det loot her, mand? Nej, det kan jeg ikke. Åh. Gå væk. Gå væk, mate. Gå væk. Gå væk, mate. vi kan snakke om det her. Okay, vi satser. Giv mig det loot her. Bandagerne, de er mine. I andre, I kæmper bare, det er super duper. Og en, der døde der. Okay, en mod en. Min har ikke om. Nej, ikke min har ikke om. Jo, min har ikke om. Sådan der. Nej, han kommer op igen. Fuck, han har ikke om. Okay, han må faktisk godt komme hen på den rampe der, hvis han vil det. Ah, not like this. Her kan jeg ikke bygge. Lad mig komme herind. Oh shit. Nøs, hvis jeg bare havde ramt den en mere, kunne jeg replace den væk. Lidt i tænd, jeg chokede mit allerførste edit, da det var, at han begyndte at kaste klingers. For jeg tror godt, hvis det var, jeg kunne komme ud der, han stod på den der metalrampe, hvilket det tror jeg, han gjorde. Så tror jeg godt, at jeg ville kunne fyre en cone op på ham. Jeg ved ikke, om jeg kan nå kortere, når det er croucher. Jeg tror godt stadig, jeg ville kunne nå det op. Og så havde jeg nemlig en trap. Men ja, det er forbedringer. Bedre end i tiltid i hvert fald. Lazy Links, ikke? Det er byen af crowds, det her. Yes. Det var lige det, jeg håbede på. En eller anden form for mobility her. Det er perfekt, det her. Lidt ærgerligt, der ikke var noget skjold. Men sådan må det jo være. Nå, jeg kan selvfølgelig ikke hoppe med dem her. Okay, så jeg tror, jeg skal bygge ramper eller sådan noget. Eller tror jeg ikke, jeg kommer særlig langt. What? Der er en, der kommer efter mig. Oh my god, mate. Stop. No. Så er der simpelthen en Porter Fortress. Det tror jeg gerne, jeg var oppe i det der faktisk. Så hvis jeg lige kan snige mig lidt op her. Bare lige et par ramper. Og så kaster vi den der. Og så yeet! Perfekt landing, ikke? Boys hernede. Kan jeg lige Kobe ham der? Ikke sådan der. Sådan måske. Oh shit, don't do it, mate! Stinker faktisk ret voldsomt, fordi jeg kan ikke rigtig flytte mig særlig hurtigt væk fra ham. Det var ikke lige det blume, jeg havde håbet på det der. Og jeg er lige klar på en Kobe her. Ned på den der, og så bouncer lige ind i hovedet på ham. Satans. Oh, jeg tror, de fighter. Det vil jeg gerne ned og være med til det der. Så Rochester. Oh shit. Oh my god, jeg kan ikke komme op her. Kan jeg gøre det, hvis jeg gør sådan her, det kan jeg. Haha, man lærer noget nyt hver dag. Jeg har det her launchpad, ikke? Og der ser jeg nok nu af, der tænker, jamen hvordan kravler du op på det launchpad? Det er jo et problem, fordi hvis der du sætter det, så skal jeg hoppe ovenpå det. Jeg tror enten, jeg kan sætte det lige under mig, og så tror jeg stadig, det virker at sætte med i kopper. Det kan man altså, hvis man bare står eller løber eller sådan noget, så det går ud fra. Men en anden måde at gøre det på også. Hvis der jeg sætter launchpad lige her, ikke? Boom. Så kan jeg jo bygge en rampe op her. Og så hop ned på launchpaddet. Haha. Er det ineffektivt, men jeg tror det virker. Der er no way, jeg ikke bliver snipet en milliard gange i den chance, at jeg går så langsomt. Prøv bare lige at gøre sådan her, så det virker. Det gør det. Okay, så vi behøver ikke at gøre det andet der. Det er kun, hvis der vi ser, at launchpad der er placeret. Der sidder en hernede. Jeg tror måske, han sidder herinde. Ja, nej, der er en bagfra. Og jeg kan ikke bygge her. Oh my god, jeg hader tage det her spil, altså. Hvis jeg bare kan komme herind under, så lige sidde lige ovenpå den. Nej, det kommer ikke helt meget op af. Ingen til. Nej. Oh my god. Oh, de fighter. Det er perfekt, det her. Okay. Skal jeg huske på, at jeg kan nogle SMG-skud. Bare klinger sig ind på dem der. Hvad kan de? Ja, ingenting. Kom igen, luksus. Hvad kan jeg om den anden? AR-skud har jeg en del af. Okay. Vi holder vores high ground her. Så kommer han spige for os. Men så må vi bare 50-50 om eller sådan noget. Hvor fuck gik han ind? Mate! Hvad er det her nu? Boom! Sniper madness. Oh god. Han lander på mig med det. Okay. Jeg har ikke noget mobility overhovedet. Han tog min high ground. Jeg har ikke sat mange mats heller.
Vent lige. Kom lige til. Oh, okay, han har sådan en der. Wow. Aha, wow. Lad være med at gøre sådan der. Jeg kan da med at spise, om jeg har lidt. Kommer en til simpelthen. Det der burde ikke være for min box, så det er fint. Drikker lige dem her. Så lader vi lige de andre stå og kæmpe lidt. Det er super duper det I har gang i det her, drenge. Fortsæt det gode arbejde. Giv mig den der. Han har også en dobbeltbad. Fordi hvorfor skulle han ikke have en dobbeltbad, altså? Ah! Yep, det var legit en jumpscare, jeg hoppede. Og når det sker, så annullerer man sit crouch. Og jeg opdagede det ikke, før fighten var over. Men det kommer ikke til at have den store indflydelse alligevel. Kæmpe spoiler alert, by the way. Kom nu, et skud. Nej, et skud mere. Ah, han er virkelig one shot. Ah, hov. Oh my god. Okay, jeg har traps og turrets nu. Vent, jeg skal flytte med zonen. Jeg er død her. Jeg er så død. Hvem mindre ham, jeg har en launch pad. Det finder vi aldrig ud af, om han har. Det er okay våben, det er. Hvis der også lige er noget skjold, så er jeg en glad dreng. Jeg tror, der er en, der kommer med ned. Ja, det var ikke noget skjold. Au. Ja, de skal ikke komme for tæt på mig, fordi lige så snart da de hopper, så forsvinder de altså fra min skærm. Og de flex der, de er... Det er lidt noget, man laver i blinden. Godt, der er en anden keystorm på. Han må gerne lige lade være med at være en psykopat looter. Der har alt i hele verden. Nej, nej, ja. Au, en anden sniper et eller andet sted, mate. Jeg kan ikke engang bare hit peek her, fordi at jeg må ikke andet end at crouch. Fik ham! Aha! Oh, han sidder nede på det loot der. Må han få det? Ah, det må han ikke. Jeg tror ikke, han har særlig mange mats, men jeg kan godt tage fejl. Nu gør vi noget risky. Vi prøver at læse tæt på ham med 10 mats. Er det ham, der har den der, der går ud for? Det var det. En Shadowstone. Skal jeg råde, jeg tror bare, jeg rister. Det skal ikke være det der, det er, vi tager ind i zonen i stedet for. Det her, det er ikke for mig. Han rifter med. Det skal han bare lov til, så længe han ikke fuld op i, men han er sikkert. Her kommer nok for shift, det er ham, der er bag mig. Og han har sikkert fået lov til at lute det hele selv. Jeg ved ikke, om jeg burde lande på det bjerg her. Se, hvor langt er han. Han er der. Lander han på mig? Det gør han ikke nu i hvert fald. Okay, sådan der. Så kan han lige holde sig væk. Så er der lootet herop, mate. Hvad er det her for noget? Der er en Shadowstone. Oh my god. Jeg kan ikke rigtig kigge ud af de vinduer her. Det er altid rart det her. Der er endnu en Shadowstone. Dem folk er altså virkelig begyndt at bruge. Han har en turret også. Kom igen, mate. Oh god, der er en Shadowstone mere. Et. Oh my god. Hvorfor er der Shadowstone alle steder? Nej, så er de herude. Ah, kravler han væk, hva'? Jeg kan ikke rigtig kravle op. Okay, han tager også den der. Jeg ved ikke, om du ved, hvordan det gik for ham, der var før dig. Men det var dårligt. Ah, okay, det går bedre for ham der.
Sådan er han. Gud, der kan meget liv. Jeg har 6 spillere tilbage. Det er stadig inde i zonen, det her. Jeg burde måske bare bygge et tårn her. Jeg var ikke rigtig... Jo, man kan godt lige snige sig op på sin egen rampe her. Og dog. Ikke rigtigt. Hvis jeg var floor først, måske. Ja, det er lidt buggy. Men det virker. Au, en eller anden turret. Ah, det var ikke et headshot, det er det, jeg dommer. Og en, der bygger sig op herude. Det er på en rampe, det der, mate. Han har en sniper dog. Ja, han vil bare gerne snipe mig med. Jeg tror, jeg skal bruge P90 til bare spamme hans bygninger ned, når han kommer tæt på. Det kunne godt være eksekveret bedre det der, men til gengæld så tror jeg nok en masse damage for det. Var det ham, der fandt ud af ikke at døde der? Ja, det var ham. Jeg er lige inde på spidsen af bjerget her. Åh, det er en dejlig zone det her. No, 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 turret, no! Hvad er den anden også af den turret? Jeg vil skyde efter ham, men jeg tror det er ham, der er den gode hernede. Han død. Åh. Et skud mere. Det er da svært det her, og intenst selv i en situation, hvor det er sådan 100% win der til sidst, så føler jeg stadig bare, at jeg kan smide den hver eneste sekund. Nå, nu fik vi det, vi gik efter, et dejligt win. Men det var ikke nok kills, var det 7 kills? Det kan vi godt slå med crowd. Så nu er vi tilbage til tiltet, og så prøver vi lige at se, om vi lige kan dominere det her sted. Hvad er noget croucherino? En eller anden, der lander lige ved siden af mig. Det vil jeg ikke være synes om, det der. Kan du gå væk? Fundet 4 blå A's. Så er vi ligesom indes. Og en boy hernede. Vi kan gøre sådan, at jeg kan se ham. Han er død. Det er han spottet. Han er også død. Lava, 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 lava. En scar, jo tak. Oh shit. Får jeg min high ground tilbage igen. En etage ad gangen. Oh shit. Det var ikke en SMG, jeg skiftede til det her. Hov, jeg kommer til at uncouch. Det er rigtig hurtigt, det er faktisk ikke med vilje. Ah, det er rigtig unlucky det der. Kom igen, mate. Oh shit. Det er ikke min væg, det her. Han kan så være, at jeg ikke er det, men... Ah, not like this. No, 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 no. Lad mig lige drikke en af dem her. Måske en til. Du får ikke begge den. Okay, jeg har drukket min minis. Det kan godt være, jeg bare skal angribe nu. Læg en rocket. Sådan er han lige gør. Kom ned igen, gør den der. Sådan der. Og så angreb. Altså, ting fungerer nogenlunde, som det plejer at gøre. Det går bare meget langsommere, når man gør ting og sager. Det er ikke en heavy sniper, det kunne godt være, jeg skulle tage den i stedet for RPG'en. Nej, jeg tror, vi holder RPG'en, og så er kun har 2 rockets. Men der er en, der står og tager den shooting test dernede. Jeg kunne godt headshot ham, men jeg tror bare, han har meget liv. Okay, wow, jeg kunne ikke headshot ham. Jeg kunne måske have headshot ham, hvis ikke jeg var dårlig. Okay, bare byg dig lidt mere til månen, tak. Okay, bare byg dig lidt længere op. Ja, tak. Og så er det ned, mate. Jeg tror kun 12 der forløb, jeg sagde det der. Jeg tror bare, vi tøller meget med. Vi kan godt prøve at gøre sådan noget, måske. Bare tage en 50-50 fight mod. Nej, ikke noget af, jeg fælder mit pumpskud. Eller mit shotgunskud ud af det. Så indens. I hindsight skulle jeg måske bare have taget den heavy sniper med, ikke? Men, altså, det kan man jo altid sige. Åh, jeg har et turret, skal jeg være en nar? Nej, det kunne jeg ikke, for jeg kunne ikke få fat i den. Giv mig den turret. Sådan der.
Okay, dem forældrene, de kommer til at hade mig nu, men sådan er det. Hornen. Hvor ty? Jeg ved, du gemmer dig herinde et eller andet sted. Der er du. Hej. Der er en herinde. Der skal angribes. Der er en trap. Kan jeg stadig gøre sådan her? Ja. Jeg er altid bange for, at det er en eller anden dag, jeg er blevet nøft, og så er jeg bare lader duer din i svøm. Åh. Overvej lige, der er en, der kommer ind under den her, ikke? Og så unedder editor hjerten, så dør han i ham den anden trap. Det jeg kan godt være, at vi kommer til at vente her et stykke tid. Jeg tror måske bare, han går over mig, og så nakker mig i stedet for. Men vi venter her, indtil det kommer til at ske. Kom nu, mate! Nej, han er lige over mig. Okay, wow. Vi kan stadig godt gøre det. Sådan der, så bare gå ned, og så ind under den. Du behøver ikke nakke trappen. Du vil jo gerne. Du vil jo gerne. Han vil overhovedet ikke. Han vil nok trappe mere. Nu er en, der går og smadrer lesbi ned. Nej, nu bliver han lige slaheret. Okay, wow. Ja. Kom igen, mate. Det kan være, vi kan bede om den anden så. Nej, jeg tror bare, han går og smadrer ting herude. Han går herude. Så bare lukke ham ind mod mig. Hvordan kom så? Du skal ned i Trump hernede. Du vil jo gerne, mate. Nej, han er over mig. Der er en turret simpelthen. Det er den anden. Boom. Jeg kan rent faktisk ramme folk der på en turret. Man skal bare line til skud op i 10 år. Så sæt dig på den. Og eh. Jeg har da ikke lige se, hvor han gik hen, ikke? Han har ikke møget liv, men jeg er der en, der lige kom ind på ham. Angreb! Han er low! Jeg tror, du var en fighter mod en anden. Men stadig fuld angreb! Det er altså ikke, det er ikke lige den speed, man gerne vil have det her, vel? Det er ikke lige den rampe, jeg gerne vil bygge her lige om lidt, når jeg bliver skudt på. Sådan der, der er også en herinde i huset. Og jeg lader bare lige dem stå og fight mod en anden her. Og det er ham med Rocket Launcher. Det er ham, jeg tror, der er low. Ja. Eller hvad? Oh gosh. Skal vi tjøpte mig mere rampe. Okay, nu sætter jeg mig lige her. Og så siger jeg... Jeg kan ikke se noget som helst, så vi skal tættere på. Så løber også en hernede. Oh my god, den så vi der croucher. Crouch only challenge, mate. Kom igen, mate. Kom igen, mate. Ja, han der rammer ikke. Når han går ud af sin shadowstone, så håber jeg virkelig, at han har hoppet på en af de der lille dimser der. Og så han ikke gør det, så dør han af hold damage. Okay, jeg bliver nok sniped lige om lidt, men jeg skal have det her kill her. Han er hvid og sådan noget det. Fik ham. Og jeg blev ikke sniped, selvom der er en, der sniped efter mig. Lad være med det. Det er faktisk med hammerende farligt. Man kan dø af det alt muligt. Det er ikke en grappler. Det er min. Så kan jeg komme hurtigt rundt her. Jeg kan komme ind i zonen igen, hvis det er det. Og en, der kommer en quad crasher derinde. Tjek lige, hvad der skjold. Det har han. Okay, what? Oh, der er minis her. Giv mig dem. Kan jeg lige nu poppe dem her, og så komme ind i zonen stadig? Ja tak. Og fremad marsch. Og fremad marsch. Og han har sådan en, der er død. Men jeg kan komme hen i hovedet på ham. Sådan der. Skal være ærlig, der er nogle uncrouches engang imellem. Lige snart man bruger grappleren, og eneste gang når man bruger den, så bliver man uncrouched. Så jeg prøver at crouch hurtigt som jeg kan. Håber ikke det tæller som snyd. Jeg tror vi tager en af dem her, så vi kan komme hurtigere rundt. Og så siger vi ye. Over en det der, har han set mig? Yep. Okay, well. Pisegrammer, jeg har ikke ekstra skjold, jeg har ikke ekstra skjold, det gider ikke det.
Lad mig være i fred. Det her, det er mit fort, og sådan er det. Det er også ikke det bedste sted i verden at sidde, når der er sniper rundt omkring på mappet. Men det må lige gå for nu, for jeg kan ikke lige finde et bedre sted lige at bygge. Oh shit, der er en, der prøver at komme op hernede. Og hop, mate. Angreb! Fuld fart fremad! 95. Ja tak. Måske kommer jeg til at fortryde, jeg ikke har taget heavy sniper run. Men vi satser bare på, at jeg kan nå hen i zonen før ham. Jeg skulle så meget tage den heavy sniper, jeg er en gerne idiot. Jeg lærte ikke for mine fejl før. Han ved ikke engang, hvor jeg er, så det er jo godt, at jeg kan crouch nogen tæt på ham. Sådan sidder vi i tårn der. Jeg er ikke inde i zonen. Han er heller ikke inde i zonen, vel? Er han det? Jo, det er han sgu nok egentlig. Sådan sidder de der. Jeg kan godt få et par skud ind på ham. På headshot sikkert også. Okay, han er død. Han er død om det. Der er no way, at han kommer til at læse mig med den der. Okay, well, der er måske en way. Crouch. Han har ikke set mig. Ah! Spider-Man! Au, for satan om der er fall damage. Spider-Man! Der er det, man kan ikke ramme ham. Der er no way. Det kommer ikke til at ske der. Jeg er rigtig med matchstick en gælding. Men, yep, jamen det kommer ikke til at ske. Jeg har et campfire. Jeg har en selv, hvis der. Jeg tror bare ikke, at jeg vinder en fight mod ham der low ground ved den her. Oh god, han skal bare ramme et skud i hovedet, så er det. Jeg fortryder rigtig meget den anden dag, hvor der var, jeg sad og lollede med at skyde alt muligt med den her. Jeg kan godt se, at det var nederen gjort. Det her måske er den hævn, nogen har sat op for mig. Jeg har tjent det hele. Sejt, jeg har ikke fortjent noget af det. Kom igen, mate. Lol.